Hvis man bevæger sig, så bliver man glad. Hvis man sidder stille hele tiden, så bliver man ked af det. Og hvis man bevæger sig, så har man lettere ved at lære noget, når man går i skolen. Og hvis man ikke bevæger sig, så er det svært at lære.